Det her er nogle kommentarer til Sneiders kapitel Holocaust og hævn. Det handler jo om de uhyrlige overgreb, der foregår over på Østfronten efter sommeren 1941. Det vil sige den sommer, hvor Operation Barbarossa sættes i værk. Operation Barbarossa var dæknavnet for tyskernes angreb på Sovjetunionen her i juni 41. Man kan undre sig lidt over, og historikerne også undrer sig over, hvordan kan det egentlig være, at Tyskland eller Hitler iværksatte det her angreb her på det tidspunkt. Det var jo sådan, at det i tysk militærstrategi var, at man for enhver pris ville undgå en tofrontskrig. Og ganske vist var Frankrig slået her i sommeren 1940, men der var stadigvæk England tilbage. England havde man prøvet at knække ved det angreb, man også går betegnelsen Operation Selvøve, men det var jo ikke lykkedes. Historikerne er dog enige om, at det har været Hitlers ambition, lige fra da han skrev Mein Kampf, at slå Sovjetunionen, i det han opfattede jo kommunismen som noget af det værste, at det var et jødisk komplot. Så måske er det en væsentlig forklaring, at hans ordre til angrebet måske også kom på tværs af, hvad man måske ellers havde forestillet som militærstrategisk. For allerede i sommeren 1940 havde Hitler jo meddelt sin nærmeste fortrolige, at det var hans plan at angribe Sovjetunionen. I maj giver Hitler så general Jodl, den øverste kommanderende, ordre til, at han skulle forberede det her angreb. Hvorfor det først bliver udskudt lidt senere, det viser sig måske så altså et par måneder, det viser sig senere jo at skulle blive ret skæbnesvanger. Men da at angrebet her løber af stablen her i juni måned, derhen i sidste del af juni måned, så er det et voldsomt angreb. Der var over 3 millioner mand, som var og stod på en over 2.000 km bred lang front. Der de her mange mænd, de 3 millioner mænd, var fordelt på over 200 divisioner, og der var over 0,5 million motorkøretøjer og over 0,5 million heste. De heste spillede stadigvæk en rolle i krig dengang. Der var 7.000 kanoner og over 3.500 kampvogne, plus et meget, meget stort antal fly. I begyndelsen gik det usædvanligt strygende for det sovjetiske militær, især på den armégruppe, man kaldte Mitte, som gjorde en række af de fjendtlige styrker i Hviderusland. Der kom til nogle voldsomme slag ved Minsk, og resultatet var, at massevis af sovjetiske soldater fra den røde hær blev taget til fange, og hære, de var stadigvæk opdelt i nogle mere eller mindre nationale hære, blev taget til fange eller dræbt. Så hen i august måned, så havde man altså over 1 million krigsfanger, og det var nogle af dem, man jo behandlede særdeles grusomt, altså tyskerne behandlede særdeles grusomt. En grund til, at det også gik ret godt for den tyske hær, var også, at man for eksempel i Ukraine, der betragtede man jo de her tyske hær som befriere, og det kan man måske også se, når I nu har læst i Bloodlands, så det er der måske en god grund til, i det man Ukraine jo næppe har synes ret godt om Stalin. På kortet kan I se nogle af de store angrebsbølger her, og allerede i august 41 forsøger man den tyske hær at komme i nærheden af Leningrad. Et andet mål var selvfølgelig at nå den her sovjetiske hovedstad Moskva. Leningrad havde en symbolsk betydning, selvfølgelig med det her navn, som det havde, det gamle Sankt Petersborg. Og her satte man den nordlige flanke, blev sat deroppe af, og man indleder her en belejring. Tanken var også, at den her belejring af byen, den skulle så også føre til, at mange ville flygte, og mange flygtninge ville skabe kaos, var teorien. Men til forskel fra mange andre byer, som man er kommet omkring, som tyske hærene er kommet omkring, så overgiver man sig ikke i Leningrad. Her bliver det indledningen til en meget lang belejring, der var i alt 900 dage, og man skønner, at det kostede 1 million mennesker i Leningrad livet. De fleste døde af sult. I kan se på billedet, hvordan at der er nogen, der ligger her. Det havde jo været Hitlers og generalernes plan, at den her krig skulle være afsluttet, inden vinteren satte ind.
og det var den jo ikke. Moskva var ikke indtaget. Man er kommet ret langt ind i Sovjetunionen, men sejren er ikke endelig. Og nu må man så her gå i hi, så at sige, fordi nu indtil kommer den russiske vinter. Prisen har været sindssygt højt for de her, selvom de kom så langt frem, så har været den sindssygt højt for de tyske soldater. Det har været det hårdeste felttog, de har gennemført, mens at felttog mod Frankrig havde kostet ca. 26.000 faldne, så har det her kostet slaget over på Østfronten her i de første 6 måneder, så det kostede 175.000 faldne og ca. 600.000 sårede. Og mange af de der kanoner, som man startede med at have, der er en meget stor del af dem, over en tredjedel, der er gået tabt. Så det skyndes her, de skynder selv, tyskerne, at i november 1941, så har man nået ned på en kapacitet, altså slagkraft på 65% af det, man havde, da det hele startede. Og nu begynder vinteren altså. Det er altid lidt at være bagklog, men der er nok ingen tvivl om, at i vinteren 1941-42, der er Tysklands nederlag allerede, der er det på vej. Det er der næppe nogen, der helt er klar over på det tidspunkt, der hverken fra de allierede side eller fra Tysklands egen side. Men fra heraf kan man sige, der er der vendepunktet her i den her vinter. Det andet, man så kan stille sig det spørgsmål om, I har jo læst her om Wannsee-konferencen, ikke? Samtidig kan I jo også læse for eksempel det kapitel, hvordan at man allerede meget og skød jøder og kommunister i tusindtal her allerede fra 41 af. Så spørgsmålet er, hvornår var det egentlig, at beslutningen om at udrydde de her jøder var til stede? Og det kan man jo så der kan have forskellige teorier om. Man kan have den der teori, som her, at det var Hitlers intention, eller at det vil sige, at så var det noget, han havde planlagt, måske allerede her fra i Mein Kampf, eller det var sådan, man måtte se at få løst problemet efterhånden, som der blev flere og flere jøder, eller hvordan det nu var. Og så var det, kan man sige, sådan en mere pragmatisk tilgang til sagen, ikke? I hvert fald diskuterer historikerne stadigvæk, hvornår var det egentlig, at beslutningen fandt sted. Jeg tror, det er sådan, at man nok er meget taler for, at den der beslutning om den endelige udryddelse af Europas jøder, man kan argumentere mange ting for det, ikke? Man kan høre, hvis man hører på nogle af Hitlers taler, kan man jo se sådan at høre på, at det er også før, at han vil have den væk. Men jeg tror, at man må samle op og sige, at det er nok noget, der er truffet i løbet af efteråret 41, og ikke kun ved den der Wannsee-konferencen. Wannsee-konferencen kan nok i højere grad ses som det her, hvor kan man sige, at det føres ud, man laver en decideret endelig plan om, hvordan at det skal gøres. Fordi allerede før den her tid, ikke, har man jo samlet de her jøder i ghettoer. Så kan man diskutere, om de her ghettoer er til for, at hvad der formålet med dem var. Nogen vil sige, at ghettoerne oprindelige plan, eller projektet med de ghettoerne, oprindeligt var, at de så her var opsamlingssteder for, at jøderne skulle deporteres videre til Madagaskar, eller som det også var planen om at sende dem videre til Sibirien. Samtidig havde de her ghettoer altså også en meget vigtig funktion i krigsøkonomien. Det var her i mange af de her ghettoer, at mange stor del af der blev produceret uniformer og så videre, ikke? Det gælder for eksempel ghettoen her i Lodz, en af de store ghettoer i Polen. Hvis I vil læse sådan en mere romanagtig, mere litterær fremstilling af en meget rigtig god historisk roman, så er det den, der hedder De fattige Lodz, der kom her for et par år siden. Den er altså virkelig værd at læse. Billedet her er også her fra Lodz, som er et autentisk fotografi. Når det er sådan, at historikerne ikke bliver enige om, hvornår er det i beslutningen om at slå alle Europas jøder ihjel træffes, så er det fordi, at der fra de her ledende nazister er kan man sige, forskellige signaler, ikke? Hitler blev ved med her over sommeren og efteråret og fable om Madagaskar. Men nogle historikere siger så, at det at sende dem til Madagaskar, det vil jo også i virkeligheden være at sende dem til den visse død. En deportation til Sibirien, det er noget, som også Hitler faktisk taler varmt for på et tidspunkt her i efteråret her 41.
blandt andet ud på den begrundelse, at det er et hårdere sted at leve end på Madagaskar. Men der er også andre, vi skal tage Himmler, en anden ledende af de her nazister. Han forbyder faktisk i slutningen, altså i oktober 41, at forbyder jøderne at udvandre fra Tyskland, altså dem, der var tilbage. Det var jo en helt anden politik, end den man havde ført op gennem 30'erne, hvor man havde prøvet at få jøderne til at udvandre så mange som muligt. De havde så kunne få lov til at få ret mange ting med, men den store udvandringsbølge fandt sted efter krystalnatten her i november 38. Problemet for mange af de her jøder var så, at der var ikke nogen, der ville tage imod dem. Blandt andet ville Danmark heller ikke tage imod de her jøder, der nu havde behov for at komme væk. Der er historien om, I sikkert har hørt om, et skib med jøder, der prøvede at komme i land i USA, i New York, som blev afvist. Ingen var interesseret i at få flere jøder. Men altså i oktober 41 beslutter Himmler, der har ansvaret for de her og løse det her jødeproblem, at forbyde dem at udvandre. Det må vel tages også som en tegn på, eller det kunne man i hvert fald tage som en tegn på, at nu vil man altså få dem samlet sammen, og så vil man slå dem ihjel. På det tidspunkt er drabene på jøderne i fuld gang. Det kan man sige, det starter vel allerede med angrebet her på Sovjetunionen i sommeren, og angrebet over mod øst. Og det er ikke kun de der egensatsgrupper, men altså alle, også den Wehrmacht har fået besked på, at de skal altså slå hårdt ned og være ikke det er den totale krig, der skal føres mod de her, der skal ikke respekteres nogen som helst af de her måder, som man ellers behandler krigsfangerne på. Det havde man jo allerede her, der var nogle Genève-konventioner, som allerede fastlagde nogle måder, som man skulle behandle dem på, så det var bare med at få dem slået ihjel. Og de lidt dårlige billeder her, men som er autentiske billeder, er fra Kaunas over i de baltiske lande. Det er taget i oktober 41 og viser, at de her drab på jøder og andre uønskede, for eksempel de kommunistiske kommissærer, de foregår utrolig brutalt. De her, I kan se manden her, det han har i hånden, det er altså en stav, en stok, hvor man altså slår dem ihjel. Altså folk ihjel med køller. Og det her, det er så et stykke foto her taget et stykke tid efter. Det der så også igen her er interessant, det er jo forfærdeligt, at det er, at man i hvert fald på det tidspunkt søger at dokumentere det her, hvad man har gjort. Billederne sender man hjem til familien, og derfor ved man ret meget om, hvad det er, at der rent faktisk skete, fordi at der eksisterer så de her billeder. På et tidspunkt så søger tyskerne, at længere hen i krigen, som jeg også skal læse en kilde om, at udrydde alle de her spor. Men altså det lykkedes sig ikke rigtigt, fordi der var så mange private fotos i omløb. Det er jo tankevækkende, synes jeg, og værd at diskutere med eleverne. Hvordan kan det være, at man foreviger så brutale ting? Det her er helt normale mennesker. Det er det selvfølgelig ikke her, men oprindeligt helt normale mennesker. De her voldsorgier, der finder sted, de fandt selvfølgelig også ofte sted, hvor at folk havde drukket temmelig meget spiritus, før at de gik i gang med at slå forsvarsløse mænd, kvinder og børn ihjel. Og lige for at vende lidt tilbage til spørgsmålet om, hvorfor er det egentlig overhovedet, at Hitler sætter det her værk i gang i Operation Barbarossa, ikke? Der vil nogle andre historikere også sige, at det der er projektet for Hitler, om det er at skabe livsrum eller Lebensraum, fordi han mente, at de her tyskere ikke havde plads nok der, hvor de var. Så det måtte man jo så gøre for at skubbe nogen væk. Derfor måtte nogle andre deporteres til andre steder. Og de andre, det var, kan man sige, det var det så at sige, de uværdige racer eller mindreværdige racer.